Her ses det overførte produkt fra C5 i admin Magento admin. Her ses de overførte priser. Metatitel og meta keywords og meta description. Her ses billedlabel, sorteringsrækkefølgen og selve billedet. Her ses lagerantal for C5 og website og kategorier. Her ses det relaterede produkt med angav C5. Her ses C5 varenummer, pris og lager og valuta og prisgruppen, og om prisen er angivet med eller uden moms.